Da vi dansede, eller måske bare lidt mindre end andre, men da vi dansede, så oplevede jeg, at jeg dansede for et menneske, som lå ned, ligesom ja, fuldstændig smasket i en stor sø. Og vi dansede der, og der var udrakte hænder, og pludselig så rejste det her menneske sig op. Og så går jeg ligesom frem imod den her person, og tænker, wow, nu skal vedkommende have en knuser. Og så bliver jeg bare fuldstændig overrulet af Jesus, og han træder ind foran mig, og Jesus giver den her person en knuser. Åh, det var vildt. Så jeg ved ikke, hvor Josefine er, men det her med, at vi kan danse for andre, og de kan modtage, det oplevede jeg bare så tydeligt. Det var et helt nyt billede. Det der, så pludselig så står man der lige klar til at give en hjemme knuser igen, og går ind. Nogle af jer skal ikke lide, men nogle kan godt lide. Og så kommer han bare lige ind foran, og så er det bare ham, der tager over og giver den her knuser i stedet for. Jeg tror, at vi vil også rigtig gerne have en knuser af Jesus, så jeg tror, det er okay, han lige træder ind foran der. Den her atmosfære af Gud, vi er i nu, er det nogen, der ikke kan lide? Nej, den kan vi godt lide alle sammen. Den er det faktisk muligt at være i, bevæge sig i, have med sig. Altid. Der er kraft i din stærke hånd, har vi sunget. Det er der rigtig mange af os, der har mærket på den ene eller på den anden måde. Måske i dag, måske en anden dag. Den kraft, den kan være en del af os, den kan være en del af vores liv. Altid. Vi har også sunget i starten, jeg kan ikke huske et ordlyd, men det var i hvert fald mere af dig, Jesus, i mig. Mere, mere, mere. Alle de her ting, de kan blive en større del af vores liv. Sidste søndag, der talte Jens om det her med, at lade dig undervise af Gud gennem ord, gennem lovsang, gennem prædikner. Bare spis det, lad dig undervise, lad Gud opfostre dig, lad Gud fylde mere og mere i dit liv. Altså, han har virkelig lagt det på mit hjerte, at det, jeg skal tale om i dag, det er, at vi skal fange Gud fra morgenstunden. Det er der heldigvis andre end mig, der synes er rigtig spændende. Og en fantastisk god idé. Og jeg har tilladt mig at bruge et citat fra en amerikansk prædikant, som jeg holder rigtig meget af at høre. Hun hedder Joyce Meyer. Hun er sådan en, på jysk, hvad vil jeg sikkert hedde, en gæv kvinde. Men så er den rigtig, hun står fast, hun er meget direkte, indimellem er hun mega provokerende, men hun er også morsom i det, hun siger, og den måde, hun formulerer sine ting på. Så hvis der er noget, der støder dig i dag, så er det sikkert bare nogle af hendes citater, som jeg kommer til at bruge. Og så kan vi sige, kan vide, om hun mener det, eller ikke mener det, hende mener det, står det. Det er sådan set lige meget. Jeg er sikker på, at Guds ord får lov til at komme igennem i dag. Hende Joyce Meyer her, hun har lavet noget, der hedder, man kan høre hendes prædikner dagligt på noget, der hedder podcast. Det er noget, man kan downloade til sin telefon eller iPad eller hvad ved jeg. Hvis man ikke har det, så lad os snakke om det bagefter. Hun har lavet nye ting. Man kan også finde hende på YouTube. Hun har også lavet nogle bibellæseplaner, som ligger i den der Bibel-app, YouVersion. Så den er også værd at kigge på. Hvad kan man sige, overskriften på de prædikner, som ofte bliver sendt ud, eller bliver sendt ud hver dag, de hedder Enjoy Your Everyday Life. Nyd hver dag i dit liv. Det vil egentlig meget godt. Og den bibellæseplan, som jeg lige vil citere noget fra lige om et øjeblik, den hedder New Day, New You. Ny dag, ny dig. Så var det noget skidt i går, så stod jeg op her til morgen og tænkte, okay, det var i går, nu har vi en ny dag at tage med. Citatet, det lyder sådan her. Det er virkelig vigtigt, hvad du vælger at bruge dine første tanker på hver dag. Ved
blot at bruge nogle få minutter hver morgen med Gud, begynder du dagen på det rigtige ben og i en positiv tone. Jeg tror, at det her er oversat fra engelsk til dansk. Det lyder som lidt sjovt noget af det. Ny dag, ny dig, giver dig denne mulighed. I denne spændende bibellæseplan med uddrag fra flere af Joyce's bedste og mest populære bøger, vil du opleve et frisk ord fra Gud til hver dag. Før du påtager dig de udfordringer, som livet kan bringe, så start hver dag med en opmuntring og styrke. Bliv mindet om Guds barmhjertighed og Guds perspektiv. Der er nyt fra Gud til dig hver eneste dag. Amen. Og det var så det, jeg ville sige i dag. Amen. Da jeg læste den der indledning til den her bibellæseplan, så tænkte jeg bare, jamen det er jo det. Det er jo det. Det er så enkelt. Det er så vigtigt, hvad vi gør, som det første hver morgen, når vi står op. Det gør en himmelsk forskel for hele vores dag. Det kan redde vores dag. Det kan styrke os til at komme igennem det, der måske er svært, som vi møder. Det kan give os visdom til de ting, vi møder i løbet af dagen. Sådan er Gud, sådan er livet med Gud, og det er mega fedt. Så det vil vi bare have fat i og have mere af. Zakarias 4:5, der står der: alle vi, som har fået sløret fjernet, kan nu se hans herlighed. Alle vi, der har fået sløret fjernet, alle os, der har sagt, ja, Jesus, kom ind i mit liv, jeg vil følge dig. Kan nu se hans herlighed. Dog med de begrænsninger, der hører det jordiske liv til. Ja, vi bliver aldrig perfekte i at være i Guds herlighed, før vi er derhjemme sammen med ham. Men vi kan komme mere og mere ind i det, vi kan være mere og mere ind. Og der står så, men den herlighed sætter sit præg på os, så vi forvandles til lighed med ham, efterhånden som vi modtager fra hans ånd. Og det går fra herlighed til endnu større herlighed. Jeg er vild med Guds ord. Den her slutning her, når vi modtager fra hans ånd, så går det fra herlighed til endnu større herlighed. Og så er det bare at tænke, hvorfor ikke slukke det her fra det første øjeblik om morgenen, når vi åbner vores øjne. Gå fra herlighed til endnu større herlighed. Det kan godt være, at vi er mere optaget af andre ting, når vi vågner om morgenen. Morgenhår og de der udfordringer, vi skal møde i løbet af dagen. Men prøv at høre en gang, vi kan få det byttet ud med fra morgenhår til, og udfordringer til herlighed og endnu større herlighed. Ved at sige, hey Jesus, her er jeg. Hvad bringer du til mig den her dag? Det er ofte sagt, at med Jesus, så er vi altid på vinderhold, og det er vi dagen igen. Så god idé lige at tage ham i hånden, inden vi starter dagen. I klagesangen, det lyder egentlig lidt sjovt, men det står altså der. 3:23, der står der: hans trofasthed er stor, hans nåde er ny hver morgen. Vi må have fat i Gud hver morgen, for noget som helst andet. Der står i det her skriftsted, at der er rigtigt at tage af. For der er nyt til hver dag. Der er nyt til hver morgen. Der er rigeligt. Og der bliver bare ved med at være noget at øse af. Hvornår er det morgen? Jamen det er det, når du står op. Det kan være det klokken 5 om morgenen. Det kan også være det klokken 14. Din morgen er, når du vågner og når du står op. Det er jo meget rart at vide, ikke? Det er ikke noget, vi behøver ikke stå op klokken 5 om morgenen alle sammen. For at tage fat i Gud som det første. Snup en åndelig vitamin lige fra morgenstunden. Et enkelt lille skriftsted. En enkelt lille bøn til Gud. En lovsang. Måske en prædiken. Måske læse bibellæsning og bøn i en time. Hvad ved jeg? Ligesom vi har et fysisk liv, så har vi også et åndeligt liv, som skal næres. Og så kommer der lige et citat fra Joyce Meyer igen. Hun siger ud til denne her store forsamling: du tager tøj på hver morgen, inden du går hjemmefra, ikke? Helst. Helst.
Altså, det føles rart. Og det har jeg faktisk en historie om lidt, men den kommer lige med mig. På samme måde, siger hun, skal du klæde dig på åndeligt, inden du går ud af døren, så du klæder på til at møde de udfordringer, der er på din vej. Og der er masser af det i den hverdag, som vi bevæger os i hver især. Og vores modstander, han vil gøre alt for at angribe os. Og er vi ikke åndeligt klædt på, er vi åndeligt nøgne, så er det nemt. Hvornår er vi åndeligt nøgne? Jamen det er det, når vi har glemt at tage vores Jesus-vitaminer om morgenen. Vi kunne ikke forestille os det her med at gå nøgne hjemmefra, ikke? Hvis der er nogen, der kunne forestille sig, så tror jeg, at de tager forbind bagefter. Jeg synes, det er en fantastisk god historie. Det her billede, det glemmer vi ikke sådan lige. Det gør jeg altså ikke. Og faktisk, ja, for lige at træde lidt rundt i det, så har jeg faktisk en lille historie omkring mig selv. Men det her, ikke? Og det er rigtig, rigtig gammel, og det er jeg rigtig, rigtig glad for. Jeg var faktisk kun 7 år. Ja, så bare roligt. Så ikke behøver jeg begynde at forestille jer, hvordan det ville se ud, hvis det var i dag. Det kunne jeg bare ikke. Jeg var på besøg, jeg havde en veninde, og jeg var på besøg hos hendes farbror. Vi skulle overnatte, og vi var på sommerferie. Og de boede tæt ved vandet, vi havde været med at bade. Vi var kommet tilbage, og vi skulle lige have noget tøj på, og så skulle vi ned og spise. Og på den, så havde jeg, og jeg husker, at tøj jeg skulle på, jeg kan ikke huske det endnu, fordi det var så overfærdigt for mig. Jeg havde, og jeg ved, det hedder underbukser, det hedder ikke trusser, for de var store. Hvide underbukser. En god store hvide underbukser. De var pæne, de var rene, og de var nye. Alt var fint. Og så havde jeg en hvid bluse, jeg skulle på. Der var sådan noget flot mønster, jeg havde foran. Alt var godt. Og så havde jeg nogle blå shorts. De var også fine. Det var så, ikke bare så fint, det var, at jeg glemte at tage mine shorts på. Vi går ind og sætter os og skal til at spise. Og så... Men griner er det ikke også? Men så sidder jeg der, og vi spiser, og så opdager jeg, at jeg har ikke min shorts på. Jeg kan godt se, at det var så forfærdeligt. Og det var da kun et par shorts, jeg var ikke engang nøgen. Ja, det var så pinligt. Og da hun sagde det der med, du går ikke nøgen hjemmefra, der, den der historie, den poppede op i min liv. Så jeg ligger der altså gennem et eller andet godt sted. Så jeg ser det bare, jeg går aldrig hjemmefra uden tøj på mere. Det er skudt. Men ved du, på samme måde, der er det altså med vores åndelige liv. Ligesom vores fysiske liv. Når vi passer og knejer vores liv, jamen så blomstrer det, så udvikler det sig. Nu kommer der igen, at Joyce Meyer siger, det er lidt flæk i det her. Så er det nogle gange. Og det er nok det, jeg godt kan lide ved, for jeg kan godt lide sådan, altså en skovl er en skovl, og en spade er en spade, og sådan er det ikke. Der var en kvinde, der kom til Joyce Meyer og sagde, jeg kan ikke forstå, at min uge den har været så dårlig. Jeg var da i kirke i søndags. Hvortil hun svarer, du må gøre mere, end at parkere din numse på en stol her i kirken. Det kunne for eksempel være at tage en morgenvitaminpille med Jesus, tænker jeg. Jeg elsker det der. En skov er en skov, og en spade er en spade. Og så kan man så sidde og tænke, ja, det er flot, hun kan sidde og sige sådan. Men hun kender heller ikke mit liv. Hun kender ikke mine udfordringer. Og det er fuldstændig rigtigt, det gør hun ikke. Men hun kender sin egen. Hun er en kvinde, der blev misbrugt seksuelt af sin far gennem hele sin barndom. Faren lejede hende ud til dem, han nu havde lyst til. Og der var en mor, som vidste det, men som ikke gjorde noget ved det. Så hun har smagt den her verdens ondskab og galskab. Hun ved godt, hvad det handler om, når vi er i udfordringer. Men alligevel, og måske netop derfor, siger hun det her, for at trække andre mennesker væk fra det. Der er ikke nogen, der skal opleve det, hun har oplevet. Så derfor tør jeg også godt citere hende. Men lad os se lidt mere på, hvad Bibelen siger. Så det ikke kun er at snakke om mig, der glemmer at tage shorts på, om hvad Joyce Meyer siger. Jeremias 1:4, der står der,
Længe før jeg dannede dig i din moders liv, havde jeg planer for dig. Om de planer står der i Jeremias 29:11. Jeg ved, hvilke planer jeg har for jer. Planer om lykke, ikke om ulykke, om fremtid og håb. Den korte version af det her, det er, at Gud han er god. Han har planer for hver enkelt af os, og det er de planer, vi får fat i, når vi siger godmorgen til Gud lige fra morgenstunden. Galaterne 5:16, der står der, nej, I skal ikke leve jeres liv efter hellig. Nej, jo, det skal I ikke. I skal leve jeres liv efter hellig og vejledning, siger jeg. På den måde kan I undgå at føre jeres selviske tilbøjelighed og udliv. Kort version, vores ego bliver mindre, og Jesu liv i os bliver større. Når vi snupper en åndelig vitamin lige fra morgenstunden. Kolossenserne 1:10. Ja, det er selvfølgelig, ja, der står noget før det også. Så I kan leve sådan, at det ærer og glæder Herren. Det gør I ved at udføre alle slags gode gerninger og stadig vokse i jeres forståelse af Gud. Kort version, jeg fandt på sådan et mærkeligt ord, opfør dig manerligt. Gør godt omkring dig, og søg Gud, så du kan blive klogere på ham hver dag, lige fra morgenstunden. Josva 1:8. Og selv skal du tænke på dem. Det er Guds planer og ord, der tænkes om her. Døgnet rundt, så du handler efter dem, for så vil det gå dig godt, og du vil lykkes. Kort version. Guds ord er morgenmedicin, middagsmedicin, aftenmedicin, så er det langt nemmere at være dig. Romerne 12:2. Jeres liv skal ikke styrkes af verdens tanker. Lad i stedet Guds ånd forvandle jeres tanker og vaner, så I kan glæde ham ved at leve efter hans vilje som gode og modne kristne. Kort version. Lad være med at gå nøgen hjemmefra. Snup en morgenvitamin, så Guds tanker og vaner bliver dine tanker og vaner. Se din dag fra Guds perspektiv. Se det hele lidt oppefra. Fang Gud fra morgenstunden. Og bagefter, så kan vi tage os om morgenhår og udfordringer. Og så kommer det hele til at gå meget bedre. Jeg ved, hvad der står på den næste side. Det er som om, det er en mulighed. I salme 23, der står der, Herren er min hyrde. Han sørger altid for mig. Han leder mig til grønne enge og fører mig til det friske vand. Han redder mig, når jeg gør fejl, og viser mig de rette stier, for han er god og trofast. Skal jeg end vandre gennem dødsskyggens dal, har jeg dog intet at frygte, for du går ved min side. Din kæp og din stav beskytter mig. Du dækker bord for mig for øjnene af dine fjender. Du gør mig til æresgæst og fylder mit bæger til rammen. Din godhed og trofaste nåde følger mig livet igennem, og jeg får lov til at bo i dit hus for evigt og altid. Halleluja og tak Jesus, fordi jeg kan starte min dag sådan her hver dag. Jeg kan sætte mig til morgenbordet med Jesus og få min, det ved jeg, hvad han serverer, levende vand. Salme 147. Halleluja. Det er godt at synge lovsang til Gud. Ja, det er herligt at prise hans magt. Herren genopbygger Jerusalem og bringer de landflygtige hjem til Israel. Han heler de sønderbrudte hjerter, læger de sår, de har fået. Herren satte stjernerne på himlen. Han har givet dem alle et navn. Han er stor og mægtig. Hans visdom er uden grænser. Herren rejser den ydmyge op og kaster den onde i støvet. Syng takkesang for Herren. Spil
på jeres harper for Gud. Han samler skyerne på himlen, sender byger af regn ned over jorden, så græs spirer frem på bakkerne. Han glæder sig over dem, der adlyder ham, og han har tillid og har tillid til hans trofaste omsorg. Mind dig selv om Guds godhed og hans storhed lige fra morgenstunden. Det er hans tanker for hver af os. Den længsel, som jeg beder efter, vi beder om, at vi må have efter Guds ord og efter at være sammen med ham, den kan være udtrykt igennem den her salme af David, som lyder sådan her. Gud, du er min Gud, og jeg opsøger dig. Min sjæl tørster efter fællesskab med dig. Hele min krop sukker efter at møde dig i dette afsvedende og tørre land. Jeg har oplevet din nærhed i helligdommen. Jeg har set din magt i herlighed. At opleve din godhed er mere værd end livet. Derfor vil jeg altid lovsynge dig. Jeg vil takke dig, så længe jeg lever, og løfte mine hænder i tilbedelse til dig. Du mætter min sjæl med udsøgte retter. Jeg lovsynger dig med fryd i hjertet. Når jeg ligger i min seng, mindes jeg din storhed. Jeg tænker på din nåde, når jeg vågner om natten. Jeg husker, hvor ofte du har hjulpet mig. Jeg fryder mig under dine vingers skygge. Jeg klynger mig til dig, og du holder mig i dine stærke arme. Men jeg vil glæde mig over min Gud. Enhver, der stoler på ham, har grund til at juble. Tænk, hver morgen kan vi lægge os tilbage i Jesu arme. Han er der. Han griber os. Han favner os. Han giver os styrken til at gå igennem dagen. Han giver os visdom til at gå igennem dagen. Så fang Gud fra morgenstunden. Amen.